mand. Det tager pisse lang tid, det her. Nå, okay, men... jeg optager altså lige det her, fordi... Det skal altså på YouTube, fordi... Det er virkelig steneren. Det er mig, som... der cykler hjemme af. Og vi lige kan forbi dem der. Cykle. Pisse kedeligt. Nej, ikke den vej. Se. Et busstokskur. Spændende. Nej. Endnu flere af dem. Det er noget pis. Nej, så er hun igen. Og heller ikke dernede. Ja. Og 2 sekunder efter lige. Skift gear. Fordi... Ja, 2 sekunder. Ellers kommer jeg igennem på 10 minutter. Og man har kun 10 minutter til. Ja. De der film på YouTube, de må kun vare 10 minutter. Og filme 1 gigabyte. Så. Det er lidt noget pis. De er stadig meget på vej hjem. Lidt højere gear. Trampe. Lidt noget dårligt. Okay. Så jeg skifter lige hånd. Nej. Skifter lige gear igen. Nej. Altså, 2 minutter. Okay. Næsten hjemme. Jeg skal bare lige rundt om det her. Nej. Jeg kan bare udenom. Så kan man jogge. Godt. Gå og vise drengen. Fuck dem. Kør ind. Sådan pis. Fucking lort. Jeg er næsten hjemme. Mit hus er lige der. Jeg er hjemme. Jeg er hjemme. 2 sekunder. Så skal jeg lige ind. Men der skal jeg ikke optages. Så. Stop. Der er ikke nogen hjemme. Det er noget pis. Så er mor udenfor. Det kan hun fandme ikke. Det var sgu mærkeligt. Nej, nøgler. Nede. 2 sekunder. A, G, F. Er det bedste. Okay, 2 sekunder. Jeg skal lige låse op. Hej mor. Så den bliver hjemme. Hvad er den tid udenfor? Hej.
Sille. Jeg ligger lige der. Kom, Sille. Nu kigger kameraet, hvor jeg kigger. Er der nogen derude? Se min computer. Nice, ikke? Sådan. Og min bog. Min seng. Fjernsyn. Playstation. DVD-optager. Og mine DVD'er. Der er rimelig mange. Og det er lige min have. Bortset fra den er lidt større, men det kan I ikke se. Min mors bade derovre. Fuck, jeg kan ikke få den her skole til at ske. Sådan der. Okay. Stop den her video.